Danselinjen det er en linje, hvor vi danser. Vi danser moderne og ballet og også lidt jazz og nogle gange lidt hiphop og sådan lidt. Det bedste ved at være på Danselinjen, det er helt klart, at både lærerne, men også eleverne og en selv altid brænder for at være her. Der er ikke nogen, der vil være et andet sted end her. Og bare fyre den af. Sammenholdet på Danselinjen, det er rigtig godt. Vi bruger rigtig mange timer med hinanden hver dag, og vi kommer tæt på hinanden, og vi danser par og så videre. Og der er bare, altså, vi er glade for hinanden, og vi går op i de samme ting, så det er et godt sammenhold. Altså at gå på Danselinjen, det er meget hyggeligt, men det er også meget professionelt, fordi vi arbejder hårdt, men vi har det sjovt med det. Undervisningen er mega god. Lærerne er rigtig dygtige og gode til at komme ind og spørge til, hvordan vi har det, og til at rette på os individuelt, og sådan få os til at have det godt med dansen, og sådan få selvtillid i dansen. Danselinjen gør mig klar til, at jeg kan få en bachelor i dans. Jeg kan blive professionel danser. Det her det er basisarbejdet for at blive prof. Vi har en masse workshops på Danselinjen, som foregår hen over weekender for det meste, hvor vi bruger mange timer på at udvikle en koreografi, som vi kan bruge til nogle forestillinger eller noget andet. Det kan også være teknik, og det er bare dejligt, så man kan se, hvordan det er at være professionel danser og bruge mange timer på det.